gonna speak. Nævre. Ninja nys fra Kasper G. Ninja nys fra Kasper G. Ninja nys. Skal vi til højre? Lyskrydset. Tror jeg. Så skal jeg ikke lægge hjem. Nej, men så måske bare ikke i den lyskryds der. Jo, i det her. Fanden med det her. Den er jo, det er fordi den er langsommere og hurtigere. Er langsommere. Den kører stærkt, mand. Er det ikke sejt? Kører stærkt. Er det ikke sejt? Og se, så vil jeg våge den påstand, at du skal køre lidt længere. Centralværkstedet, det er nummer 9. Nå, vi skal gå det sidste dag. Sjov. Er det ikke noget flot jern, der står der?